Jeg hedder Vincent. Jeg er 66 år gammel. Jeg har været kontaktperson for Karim i 11 måneder. Jeg hedder Karim og er 18 år gammel. Jeg er fra Afghanistan. Jeg kom til Danmark for 1 år og 6 måneder siden. Jeg fik en kontaktperson, fordi jeg gerne ville lære en dansker at kende. Den vigtigste grund til, at vi mødes, er, at jeg skal hjælpe Karim med at lære dansk. Karim er en ung mand, der er ny i Danmark. Jeg er en gammel mand, der er gammel i Danmark. Jeg vil gerne vise Karim, hvordan Danmark er. Det er rigtig dejligt, når Vincent og jeg er ude på tur. Det sjoveste var at besøge et teknikmuseum, fordi jeg elsker teknik og maskiner. Karim er utrolig høflig, og så er han meget interesseret i at møde nye mennesker. Han inviterede mig og min kone på middag, og det blev vi meget glade for. Karim lavede traditionel afghansk mad med ris og kylling. Det smagte rigtig godt. Den aften lærte jeg lidt om, hvordan det er at være sammen som en familie i Afghanistan. Vi spiller tit skak, og jeg tror, jeg keder ham lidt, for han er meget dygtig til at spille skak, og det er jeg ikke. Jeg vinder tit over ham, men jeg tror ikke, at han gør sig god. Jeg er kontaktperson, fordi jeg mener, at de mennesker, der kommer til Danmark, bør møde gæstfrihed. Jeg vil gerne selv møde gæstfrihed, og derfor vil jeg også gerne give gæstfrihed. Og det er fantastisk, at jeg bare ved at være mig selv, kan hjælpe et andet menneske.